Claudio. Dan liep nou ja, kort naar Reykjavik. Kom mee toch, du må gerne. Vi går altid og giver anden af brød, yeah. Jeg flytter op hos huserne. Men det er jo ikke anden, det er ikke gæst, jo. Nej, det er 14. Nej, det er ikke 14. Nej, godt, nu er det. Og vi er ingen mor, hvor ingen svane. Vi må nu være mange. Jeg må ikke passe på bare. Kommer du tit her, eller hvad? Ja. Kommer du tit her? Jeg kommer ved det. Hvad siger du? Kommer du til? Ja, og hver dag? Ja. Okay. Jeg tror, at jeg går ret ned til det 5 kroner eller 2 kroner. Det er ja, vi skal ikke tage dem. Hvor er det så videre? Har du ikke fået en ting ind? Kan du få en kæft, om det får noget? Ja, så må du give den anden også. Sådan. Nu kommer måberne med det samme. Ej, hvor er det nu der? Hvor gang? Ja, 3, 4, 5, 6, 7, 8.